For en god debat. Jeg kan godt mærke, at jeg måske ikke har hele rummet med mig, men jeg håber, der er nogen, der er enige med mig i, at vi skal kæmpe mere for, at alle har lige muligheder for at få det liv, de gerne vil have, og at det ikke gør noget, at de aller rigeste i vores samfund bidrager en lille smule mere til fællesskaber. Inden jeg lige kommer med min helt afrundende bemærkning, så vil jeg bare lige knytte kort ord til Rasmus Paludan, fordi det fik jeg ikke lige mulighed for før. Jeg er helt enig med Linda i, at vi kan ikke tige det her hjemme, og det skal vi ikke. Jeg har meget svært ved at forestille mig, at SF kan samarbejde med Rasmus Paludan og Stram Kurs som noget som helst. For han har jo politik på nogle andre måder end indvandring og muslimer, hvor han mener nogle rigtig grumme ting. Jeg var i debat med ham i går, det var noget af en oplevelse. Der var politi hele vejen rundt om skolen, hele debatten. Vi havde jo en debat om rigtig mange ting, men hans svar til det hele var ligesom, det er muslimernes skyld. Dårlig uddannelse, det er muslimernes skyld. Klimaet, det er udlændingens skyld. Så jeg har svært ved at forestille mig, hvad vi kan samarbejde så meget med ham med. Nå, jeg synes, I skal stemme på SF, hvis I vil have mere lighed i Danmark, og ikke vil acceptere, at der er børn, der vokser op i fattigdom. Hvis I vil have mere lighed i sundhed, så det ikke er afgørende, hvor i din krop du bliver syg, at du kan blive rask, og at du ikke bliver ruineret af det. Og at du vil have bedre offentlig transport, også i yderområderne, så man ikke er lige så afhængig af en bil. Og så håber jeg, at I vil stemme på mig, hvis I gerne vil have en ung, frisk kvinde, som er fra Slagelse i Folketinget. Tak for det. Rigtig godt.